Casa Casbah. Not Casbah. Oh, man, it's all good. Arbeit warm. Fertig, geht's vorne. Gott, Kasper. Der Balance. Komm, wir gehen, Kasper, hol ihn um. Nehm mal an mit Kasper. So dann. Und so Balance. So dann, ich wollte da unten ziehen. Komm. Schreik am Nippel aus, Kasper. Schreik am Nippel aus. Hast du den Stoff? Ja. Træk lidt tilbage, Kasper. Træk op på skubber. Arbejder lidt mere på ham. Han må ikke stå stille. Blue head. Det er godt. Helt rundt, Kasper. Træk ham ned. Hvem er der, Kasper? 2 point der. Passa, Kasper! Hold armene ned, Kasper! Kasper, en arbejder igen.
service. Han gjorde også første runde. Ja, nemlig. Så ruller du ham bare igen, Kasper. Du klemmer bare 100% til, Kasper. Det er godt, det der. Det er godt, vi tager lige med, Kasper. 6-0. Så godt, Kasper. Stand 6-0. Det skal ej, den går helt. Det er helt op. Fik han også skåret ned på?